Tyngdekraften betegner vi i newton, og tyngdekraften udregner vi ved at tage 9,82 newton gange med det antal kilogram, som vores objekt har i masse. Grunden til, at vi ganger med 9,82, det er fordi, det er den givne tyngdekraft, som vi har i Danmark. Tyngdekraften, den varierer over verden. Tyngdekraften er altså varierende, fordi vi udregner den efter 9,82 newton per kilo. Ja, så har vi om tyngdeacceleration, og tyngdeacceleration er, hvor hurtigt et objekt falder til jorden. Det kan vi regne ud ved følgende formel, hvor F er vores tyngdekraft, og M er vores masse. Vores tyngdekraft måler vi med vores newtonmeter for vores objekt, og det er 0,9 newton. Vores masse har vi vejet til at være 0,083 kilogram. Og hvis vi regner det her ud på vores lommeregner, så får vi, at vores tyngdeacceleration er 10,8 g-force, som er en måleenhed inden for tyngdeacceleration. Yes, hastigheden ved at falde ned til jorden af et objekt kan være påvirket både massen og faconen. Ved vores forsøg har vi taget 2 af 4 ark papir, som har fuldstændig samme masse, men forskellige facon, da vi har krøllet det ene papir. På den måde vil vores luftmodstand gøre en forskel, så de to objekter ikke vil falde ned til jorden med samme hastighed. Dog kan man så sige, at hvis det flade papir havde en langt større masse, så ville der faktisk være mulighed for, at det flade papir ville kunne falde lige så hurtigt ned til jorden som det krøllede papir. Hvis man snakker om et lufttomt rum, jamen så vil der faktisk ikke være nogen forskel på hastighed lige meget med masse eller facon.